Så er der en lille unboxing video her fra kontoen. Og godt nytår til alle sammen derude. Jeg håber I kom godt ind det nye år. Det vil jeg sige, det gjorde jeg i hvert fald. Spændende nyt fiskeår i vente. Så jeg sætter i gang med en lille frisk unboxing video af den nye hybrid bellyboat pontonbåd. Kald det hvad man har lyst til. Så nu går jeg i gang med at unboxe det lidt, så må vi se hvad der dukker op af kassen. Det er lidt spændende. Så unboxing Savage Gear HighRider 170 The Flagship. Den kommer jo sådan en lille enkelt kasse, som egentlig i sig selv ikke fylder ret meget og vejer ret meget faktisk, men det gør bådet jo heller ikke i sig selv. Så nu ser vi lige hvad der gemmer sig i kassen. Jeg har bestilt den her, fordi at jeg jo har en fastlægger båd, men har egentlig også godt kunne tænke mig at få en ikke en flydering, men sådan en mellemting, hvor man kan komme ud til vandet, og man har nemt ved at komme til noget vand, man måske normalt ikke har så nemt ved. Og der tror jeg faktisk, den her, den efterlever de her krav, den skal, til mit behov i hvert fald. Det virker egentlig så simpelt. Den er lavet af noget kraftigt materiale, hurtigere at tage på ryggen og frakke sig selv ud til vandet. De her hemmelige små huller, vi har alle sammen. Også det her lidt mere åbne vand, som jeg også praktiserer fisk meget på. Så det er lidt spændende, men nu skal den op. Nu ser vi, hvad der er i kassen. Jeg har jo været spændt på at frakke den her op. Se, hvad der gemmer sig. Kassen er egentlig sig selv pakket ret godt ned, og jamen, vi kan se det her, det der kommer op, det første her, det er jo nok en, den ene af siderne, det ligner faktisk ryglænet her, hvor man har to stangholdere til ligesom at montere sin stænger, når man skal ud. Nemt. Og man kan virkelig mærke, at det er noget kraftigt materiale. Selve de her lukningsventiler, propper, hvad det nu måtte være, ikke? De er også lavet i dejligt nemt materiale til at lukke luften ud af dem igen, når man er færdig med at fiske og skal pakke sammen. Og ellers kan man godt mærke, at kvaliteten af det faktisk er faktisk rimelig kraftig. Så sidder der noget velcro. Der sidder noget velcro her. Jeg går ud for, at det er, at man skal spænde sædet, eller ja, det finder vi ud af. Men det var en del kraftig materiale. Så kommer herlighed jo nok her. Kalorius. Hold da fast. Nu starter vi lige med reservedelene først, ikke? Følger en lækker pumpe med også, så man slipper for at skal sidde og fordi, det er ikke godt. Men vi kan da prøve at pakke den op her, se hvad der følger med. Spændende. Ja. Den er simpelthen strappet på her, så man lige kan nemt hurtigt afmontere. Sådan her. Så tager det jo ikke lang tid. Det går i hvert fald hurtigere end at sidde og pumpe sig selv til besvimelse. Og jeg går ud fra, at det faktisk er
Der er både ind og ud, men ellers er det bare til at klikke i, montere i direkte her. Det er nemt. Sådan. Sådan forkert det jeg tog, men det er ikke nemt. Sådan der. Så er der sang på. Så har vi i hvert fald pumpen klar. Og ja, materialet hele vejen rundt virker faktisk også slidstærkt her. Så godt, pumpe. Så har vi noget måle. Ja, måleværktøj af en art, går op til 50 cm, det er måske sådan, så kan man lægge til, men det er jo vel til at sidde foran her, når vi er færdige med at spænde den op, med kliksystem og diverse til. Vi har de her tasker med velcro i bunden til at klikke på siderne af. Ja, det hedder vel ikke pontongerne, men det hedder vel på siderne af luftsiderne af HighRideren. To dejlige store rum faktisk, hvor man kan have gode sager deri. Til grej, tang, liner, hvad det nu måtte være, ikke? To af dem. Og så er der noget spændende, stadigvæk noget spændende lidt foran til her, ligger vi herover. Og så er der nogle, det er nok det, der bliver lidt spændende for mig, det her. Hvordan er det, så vi lige klikker det på. Så er det jo så lidt specielt ved den her HighRider model, ligesom til en ponton båd, der er over med. Så det er ikke det med svømmefødderne, som vi kender. Fordi i den her skulle man sidde lidt højere, faktisk. Lidt højere op fra vandet, ikke, og dumpe røven ned i vandet, så er det jo så med det gode gamle overtræk, som vi kender, ikke? Men nu åbner vi lige for at se de her over, hvordan og hvorledes de samles og så videre, ikke? Vi kan godt få samlet så meget som muligt. Jeg giver den gas. Det er jo nemt. Overpadlen i den ene. Og så sidder der sådan en tryk ned. Tryk ned funktion. Og i den samme sidder der et hul. Så det er faktisk ikke sværere, end man lige trykker den her ned. Lader den glide i, og så siger den klik. Så har du en ord. Og vi laver den næste ord også. Og den siger så også klik. De virker sgu meget gardint, det her altså kvaliteten af materialet her. De virker ikke så kleint, som jeg måske havde frygtet. Men nok om det. Så har vi jo selve herligheden, den ligger jo her. Yeah. Det er dejligt, dejligt nemt, kan jeg se det hele. Tænk over, det skal være nemt. Så er der flere stropper, vi skal have spændt fast til sidst. Det går ud for, at man klikker det hele sammen til sidst også. Det fungerer perfekt. Jeps. Så er det jo sådan med mig, når jeg pakker noget ud, så er det overhovedet ikke organiseret på nogen som helst måde. Så er det bare op med hele pivetøjet. Og der kan jeg også godt afsløre, at der er jeg ikke for god til at læse manualer. Der går det lidt stærkt. Så det bliver spændende. Altså, det er jo min første unboxing video her, så det kan jo blive alt eller ingenting. Men altså, kaster os ud i det. Her ligger der en lille tværstang, og det kan jeg næsten se, hvad det er. Nu kan I ikke se det herfra, men nu viser jeg lige selve HighRideren bagefter.
det er nok til ligesom at sætte den i spænd, når man har pumpet den op, så man har noget til for eksempel at spænde her på. Og klikke det på selve highrideren. Yes! Her har man et repair kit, som også følger med. Egentlig, ja, det er meget lækkert, hvis man får et hul på siderne eller et eller andet, så har man faktisk, så leverer Savage Gear her et lækkert lille repair kit med. Gå ud for, der er en open close tank til ventilerne her, hvis en af dem skulle sætte sig. Så får man lidt chemical glue for repair of boat. Lim med til at reparere hullerne, og så leverer de faktisk bare, hold fast, dejlige store stykker af, ja, repair plast til ligesom at sætte over sine huller, når man har limet det godt til. Og jeg tror en god idé, det kan jeg da huske fra min gamle gummibåde, det var jo altid, at kom der et hul, jamen ligesom en cykelslang, det samme, giv det lige noget meget, meget fint sandpapir rundt om hullet. Selvfølgelig ikke grave igennem, det er jo hullet større, men giv det noget fint sandpapir, og så lidt lim, og så ellers skære et lille stykke af det her, de lige er med. Lim det på, så er man kørende igen. Så fedt! Sådan et lille repair kit, det kan man jo lige så godt have med ud i tasken. Til at have det til at hænge om halsen, eller bestemmer man selv. Yes! Det var faktisk det. Det var unboxing. Whoop. If they show love, I'ma show it back. If the catch is too small, I'ma throw it back. I've done a lot, but I ain't got a lot to show for that. Alright, yeah, let's do that again. If they show love, I'ma show it back. If the catch is too small, I'ma throw it back. I've done a lot, but I ain't got a lot to show for that. Alright, yeah, let's get it. Whew. Det var hårdt. Det tog mig 5 minutter at pumpe den op. Ta-da! Der har vi skivet. Så nu prøver vi lige at tage en fuldstændig pumpet op, klar til at montere de forskellige ting. Og så er det bare i vandet at fiske, ikke? Er det ikke fantastisk? Det synes jeg sgu det er. Ja. Lad os se, om vi kan prøve at se det med de årer, der er lidt spændt på. Der er også nogle forskellige ting, der skal klistres på. Og så skal vi også lige have pumpet sædet herop. Det er jo et dejligt sæde, man pumper op. Så har man jo dejligt blødt at sidde på. Og som jeg sagde her, der sidder de her velcro spændinger på bunden af sædet, og de skal selvfølgelig ned og monteres i bunden af selve båden, eller flydebåden, pontonbåden, highrideren. Og der skal også pumpes op her faktisk. Der har man også en lille ventil til ligesom at pumpe op, så der kommer luft ind i det område kammer, der er lige her. Her har vi til ligesom at montere årene op, når man har været ude at fiske. Så kan man jo egentlig bare montere årene, går jeg ud fra. Meningen, de skal sidde her. Og her har man den her spænde enhed til årene, hvor vi ligesom kan, det skal jeg lige have kigget på, men det er noget med, der er en tvær bolt her, der skal monteres af. Og det er nemt. De har virkelig, virkelig Savage Gear her, har de virkelig tænkt over at gøre det nemt til brugerne. Se de her. Jeg tror kun, der er en måde at gøre det på. Bum. Og op. Så er man i gang. Værsgo. Så virker det. Det er eddermame nemt. Thumbs up, Savage Gear. Godt tænkt. Jeg ved sgu ikke, hvis vi skal have den der ned og sidde der, om den kan klikkes ind på nogen måde. Det kunne den faktisk. Bum. Den er lavet som blødt materiale hernede, så det siger bare
så har man årene på. Kæft, det er smart. Så nu, ja, det hele, som jeg sagde, finishen hernede, materialet til at sætte de forskellige ting på, de virker jo ufatteligt lækkert, holdbart materiale. De her poser, som jeg snakkede om, man kan sætte på taskerne her, jamen det er velcro. Velcro. Tjek. Så har du en taske ombord på din, så har du en taske ombord også. De monteres bare på med velcro. Og der kan altså være godt med sager hernede i. Dejligt stor rum. Så hele vejen igennem, så er det her eddermame nemt, og den kan pustes op på 5 minutter. Og luften er jeg sikker på at tages ud lige så hurtigt. Ja, man er på vandet i løbet af 5 minutter. Og man kan jo også bare lade den være pustet op, have den bag i bilen. Simpelthen bare pille den ud, og så... Nu skal jeg lige vise, der er nogle rygstropper bag på os. Tager jeg den lige på ryggen, så går med den, så skal I også prøve at se, hvor nemt det... Eller går jeg ud fra? Jeg har ikke prøvet det, men jeg går ud fra, at det er nemt. Så jeg monterer lige de sidste på den her nu. Pumper de sidste kamre op, og så er den klar til debut sejlads. Since we last spoke, like smash hopes, half empty, not his glasses broke. And I'm the captain of this crash boat. So when it's time to sink or swim, I always choose to do the backflow. I know that not a lot of humans are as sharp as I am. My modesty's my greatest quality, it's not, I'm lying. I know I'm only just alright with this hard of rhyming. No, I'm not applying myself, in fact, I'm hardly trying. But just imagine what would happen if I stuck to rapping, man. I probably haven't. Jeg lyver virkelig ikke, det her. Det er sæt med smart. Ja, nu har I selv set videoen. Det har taget mig 5 minutter. Pump den. Cirka 5 minutter at montere den samlet. Jeg tror, du kan gøre det her på et kvarter. 10, hvis du er rigtig god, ikke? Det hele, det er bare fuldstændig klik, klik, klik. Bok, bok, bok. Pump, pump, pump. Pump, pump, pump. Det hele er alle sæder og alt, hvad du monterer på den her, det klikker man fast. Det spænder man bare fast. Det sidder jo bare gardint. Så jeg hedder med optur på. Det er fedt. Mine damer og herrer, jeg nåede ikke engang at få sved på panden. Ja, det var vildt. Og der står den nye sejlmaskine, som jeg tror, jeg bliver ekstremt glad for. Stangholder i små dejlige tubes, nemt til lige at jogge dem ned bagpå. Det var pustelige sæde. Plads til en let opbakning. Minimal opbakning af grej, tænker jeg. To små dejlige opbevaringsposer, kasser her. Til at sætte fødderne på, måle op. Læg fisken op på, når man har fisk. Her kan man jo sætte sit kamera og alt muligt andet. Jeg er ret sikker på, at man også kan montere. For de kreative sjæle, så kan man også montere sit ekkolod, eller hvad det nu måtte være, ikke? Det her, det er genialt. Nu er det her en Savage Gear HighRider 170. Den fås i en mindre model også, uden årene. Ellers det samme. Nu er jeg ret fascineret af det med årene og sådan ting, fordi om man sidder højt og det her. Men det tog mig ingen tid at pakke den op. Ingen tid. Ja. Kraftig materiale, lækre kliksystemer, skruer, der er nemme at skrue i. Ja, det hele det kører. Så jeg har ikke sejlet i den, men samlingsmæssigt, funktionsmæssigt, hvordan tingene hører sammen. Der er ingen manual i kassen. Selv jeg kan være med. Det er imponerende. Fedt. Tak fordi I kiggede. Bum. Så blev jeg til en skildpadde. Det er nemt. Hva? To stinger.
så kan vi sådan set gå til vandet, hvor vi skal fiske. Så er det bare at komme afsted. If they show love, I'ma show it back. If the catch is too small, I'ma throw it back. I've done a lot, but I ain't got a lot to show for that. Så kom jeg på vandet. Og det gik faktisk lige så smertefuldt, som det gjorde om den her nyde op. Det eneste problem, jeg har nu, det er, at mine vaders, de er meget utæt, og vandet er meget koldt. Så ja, det er jo ikke... Det er jo ikke den her highrider skyld. Men jeg er godt nok imponeret. Det her, det er simpelthen nemt. Og man har dejlig lille fodlæn til sin fuse også. Altså, det er virkelig gennemtænkt. Hele vejen igennem. Jeg havde egentlig plan om, at jeg skulle ud og tage et par kast, men jeg tillader min utætte vaders mig ikke. Men nøj, jeg kommer til at forbedre den her. Det har jeg allerede mærket nu. Det er sindssygt. Nu pepper den lidt op med et par svømmefødder også. Så kommer man ud omkring. Men man sidder godt. Der er meget komfort. Det er nemt at klikke den i vandet. Det er simpelthen, det bliver ikke nemmere at komme ud til de der vandhuller, man gerne vil ud til. Der er ingen undskyldning i hvert fald. Det her, det er sindssygt nemt. Så den er samlingsudkendt. Og sådan er kvalitet af håndtag og vislag, eller hvad man nu kalder de forskellige ting, der holder de forskellige ting. Det virker altså meget robust. Så og sejlads godkendt også. Absolut. Så jeg er meget imponeret. Det er jeg sgu. Så tak fordi I kiggede med i den her lille unboxing. Savage Gear HighRider 170 The Flagship. It's your story, so frame it how you wanna frame it. I get the picture, but that doesn't mean I gotta hang it. I used to be a Mormon saying things like gosh and dang it. Now I'm trying to rap while I act like